to you. To you. Happy birthday, dear Teresa. Happy birthday to you. Tillykke med fødselsdagen, mor. Tillykke, Teresa. Tillykke, mor. Vi savner dig. Rigtig meget. Og Bashir har været rigtig sød her på tiden. Vi savner dig selv, selvom vi har det rigtig sjovt her i Danmark. Og far er ikke alt for dum. Og jeg har lavet mad i flere timer det her dag. Er det ikke rigtigt? Ja, mange timer. Og nogen, der så, hvad det Og i var? går var vi på McDonald's. Og det stod jo store inde på. Og i går så red jeg på Bashir og ude i skoven. Og den fik så mange myg, som gik så hurtigt og tørrede så hurtigt. Men du klarer det før. Ja, det gør jeg heldigvis. Og Fie, hun var med i skoven. Og det synes hun vist var ret sjovt. Og jeg synes, det er rigtig hyggeligt at være med oppe i morgen. Det må jeg indrømme. Det er rigtig dejligt. Skal vi sige rigtig god fødselsdag til mor? Ja. Rigtig god fødselsdag. mor. Vi elsker dig. Ja, jeg elsker dig så meget, mor. Jeg savner dig. Det gør vi. Hej hej. Hej hej.